skrive til den video. I dag så skal du se, hvad der er bedst, og så få medarbejderen til at bestemme mad på Sunset eller McDonald's. Lad os se. Så fik vi, jeg lige sagt det, ja. Vi fik sådan en her, hvad hedder det? En Miranda. Miranda sodavand. Ikke reklame overhovedet. I står lige lidt dårligt. Så det var i hvert fald en rigtig. Så fik vi en pose. Og er det ham der på arbejde, han fik det rigtig sjovt i hvert fald. Så. Han har vist aldrig prøvet det der med, at han skulle bestemme på 100 kroner. Det ser da godt ud her, hen til nu i hvert fald. Wow! Hvis det lige, det kan ikke komme fokus over mig. Ja. Så er der to burger. Noget, jeg tror det er kyllingburger. Wow! Ja, det var i hvert rigtig godt. To stykker. Og der er to stykker kyllingburger. Det, ja. På alt. Var det det? Ja. Er ingen døbelse til pomfritterne? Nej. Skal du lige prøve at smage? Ja, det prøver jeg lige. Jeg skal lige taste. Den er god. Ja, det kan jeg se. Men nu bliver den jo kold, inden vi går den sidste. Ja. Hvis vi skal videre til det næste. Ja. Jeg skal også lige prøve en pomfrit. Ja. Jeg prøver også lige en pomfrit. Ja. Og så er man lige til at spise, ja. Vi skal hen til McDonald's nu. Så har vi været på McDonald's her, og hvad hedder det, vi fik en sodavand, og jeg tror, det er en Sprite. Så må du lige smage den op. Det dufter godt hernede. Ja, Sprite. Okay, jeg har allerede set det. En stor pomfrit. Wow. Kan du lige... Jeg var lige med at holde pomfrit. Ja. En masse servietter. Det er altid godt. Ja. Så er der et eller andet burgerværk her. Big Tasty Bacon. Jeg har faktisk aldrig nogensinde spist en burger fra McDonald's. Må jeg være ærlig. Så jeg har bare smagt McDonald's på fritter derovre. Ikke ned på sæder, min ven. Det er lidt svært lige at spise her i bilen. Nu lover man det her. Kan du gave over sådan en stor en? Det ved jeg ikke. Der er masser af fedt i. Det er også godt. Så nu har du bare ikke mindre end tre burger, min ven, du skal have savet dig igennem. Jeg tror, du skal bruge resten af dagen på sofaen. Ja. For det er betalt. Det var sjovt, fordi der var altid kvinde derinde og så. Det var lidt tasty. Tasty. Ja. Ja. Som de plejer. Vi skal lige lave et haul af, hvad vi fik her, de her steder. Vi fik en eller anden chicken burger. To chicken burger fra Sunset af. Så fik vi en stor Sprite fra McDonald's. Og en Big Tasty Bacon fra McDonald's. En stor pomfrit fra McDonald's. Og så fik vi et eller andet Munida sodavand fra Sunset af. Så fik vi en pomfrit fra Sunset af. Og det var det. Så det var det, man kunne få for 200 kroner. Og det er medarbejderne, der synes, vi skulle have. Så vi ses bare i næste video. Her var vi jo bedst. Hej.